солдаты пошли, 3 вернулись. Ой, мы это не испортили. Til at se noget, det kommer. Ja, ja. Ja, se, nu kommer det. Λίγο στην άκρη να βλέπουμε. Έλεος, για σας είχαμε. Κάντε λίγο πίσω να βλέπουμε. Πιάσαν την πρώτη θέση εκεί. Δεν βλέπουμε καθόλου. Κύριε, πείτε τους να κάνουν λίγο στην άκρη αστυνομική, τις πλάτες τους βλέπουμε. Λίγο πιο πέρα να Είναι σωστό αυτό το πράγμα που κάνουν. Κάλεγα, γιατί δεν μιλάτε. Και που το είπαμε θα πούσαμε. Τελώς.
så gammel. Det er lidt tungt, den fane, tror jeg. Og så må det være læreren, der går med der bag os. Ja, ja. Læreren, der går på siden af den. Ja, præcis. Der kommer en skole mere, men det er nogle ret små klasser. Jeg ved, om det er hele klassen, eller om det bare er nogen, der er udtaget til at gå med, eller hvordan det egentlig fungerer. Sikkert nogen, der er udtaget. De der prøver mig siger, at det går ikke sådan så godt. Nej, jeg synes også, det er meget sjovt at se sådan lidt meget forskellige sådan, tilgange til det der med at gå march. Ja, nogle er på Og der er nogen, der er nærmest derude i noget strækmarch, og nogen, der er bare sådan, at vi går bare og nogen prøver at være nogenlunde symboler omkring det. Ja, og nogen svinger med den ene arm, og nogen går bare, og nogen, ja, det laver næren, så der ligner lidt strækmarch. Ja. Og de der svinger med begge arme. Og det er en meget lille pige, der går med den meget store fane. Der er simpelthen 2 fanebærer i en gruppe, de kunne ikke vælge. Ja, det er så. Ham drengen, det er også lidt tog. Det er bare sluttet. Ja. Jeg fik et drengen glas. Så var jeg med.
Og det er det helt klart. Det er men altså alle sådan civile, eller ikke alle, men helt masse, så kommer der i hvert fald nogle spejdere nede. Nu skal politiet også ind og være med, tror jeg. Ups, jeg ser, så hopper de med. Nu kommer spejderne i hvert fald derhen. Nej, vi skal bare passe bedre på nu. Se alle spejderne, der kommer nu. Ja. Nej, det er det ikke. Det er også noget rastværk. Er det mange spejdere, du skal holde op? Nej, det er faktisk, at der lige pludselig er blå linjer hele vejen. Det var måske det der ekstra, du snakkede om. Jeg ved det ikke. Jeg tror, det er det militærkorps. Vi kommer efter det her måske. Jeg kunne bare læse både i korten og Lige så står der en lang linje nemlig som paradeuniformspolitik foran og tilbage, så står der en kæde. så er det et billede af det. Så ved jeg ikke, om du gør så meget ind. Men det kan vi nok at se. Jeg tror, alt godt kommer til den, der står. Men altså, mit indtryk er, efter jeg kunne læse, at jo længere man venter, jo vigtigere at blive. Ja. Hvor er det? Nej, det er det. Og der bliver også råbt ting. Nu skal det hele. Jeg kan ikke høre, hvad de råber, men de skal høre det. Tempi, der kommer Tempi-demonstranter. Der er en Tempi-demonstrant lige bag os. Ja, det var antallet af døde, der blev råbt højt, og så siger jeg husk på blodet for offrene af Tempi. Det var råbt. Ja. Men hørte du det? Eller Nej. det er okay, det kan godt. Så kommer der en eller anden politimester der. Ja. Men nu smiger det i hvert fald derhenne. Se. Ja. Kan du se de røde katte, der kommer derhen? Hvad vi skal? Det var dem, der var der i starten.
der med sådan en Det kan man godt se. Det kan ikke.